Jeg skal se en ny palme, jeg er faldet over. Der er måske nogle af jer, der kender den. Men den er spændende, fordi at selvom, som I kan se, som lige her, der gror den i en krukke, så som den er så lille, så kan I sige, så får den allerede frø. Og det synes jeg er ganske spændende. Men selvom den er så lille, den allerede får frø, så forhindrer det den ikke i at blive større. Jeg skal prøve at finde nogle større, så jeg kan vise jer dem. Jeg ved selvfølgelig godt, hvad den hedder, men jeg kan bare ikke lige huske det lige nu, men det skal jeg nok sørge for. Jeg kommer den med den information senere. Jeg ser, der er ret mange af dem hernede. Og som I kan se, så skyder den også til synligheden for rødderne. Altså stiklinger. Så det her er jo en, jeg skal hjem og eksperimentere med. Så ser vi den i større udgave. Prøv at mærke, det som der er så spændende ved den, det er, at der er blade fra bund til top. Og de her, de er faktisk ret høje. Jeg vil tro, de er 3 meter, 3,5 meter. Men det er ikke en palme, som for eksempel dem derovre, som har den der egenskab, at de smider hele tiden ned til blade, og for at komme højt op. Og så får man sådan nogle kedelige stammer. Det er derfor, jeg vil hjem og rigtig arbejde med den her palme. Så synes jeg selvfølgelig også, den er meget, meget smuk. Når man skal prøve at finde frøene, så er det altid sådan lidt af et job nogle gange. Her bliver jeg selv pludselig en klasse, hvor der er ret så mange frø, kan vi se. De er cirka på størrelse med en vindrue. Og så er det jo så bare i gang med at samle ind. Prøv at gå lidt rundt om den. Meget ofte hænger der, ser vi temmelig mange bær her. Det er typisk i skyggesiden. Der ved den godt, at der er de bedst beskyttede. Her er den cirka 4 meter høj. Her ser jeg så min færdige høst. Eller noget af den i hvert fald. Og I kan tydeligt se, at størrelsen, det er noget, der ligner vindruer. Så nu er jeg mægtig spændt på at komme hjem igen. Jeg skal i gang med at såbe dem. Så vi tager lige en afskedsview med det stedet her. Det er meget, meget lækkert.